Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video her. Jeg har lige været oppe at træne, kommet hjem, været i bad. Fucking lækkert. Burde jeg tage en trøje på? Burde nok, men der er fucking lækkert vejr, der er begyndt at blive varmt nu, for det er så lækkert. Det er så lækkert. Og det vi skal snakke om i dag, det kan måske også godt være lidt relevant i forhold til vejret. Fordi at der begynder at blive varmere. Trøjen skal smides, vi skal ud have det fedt. Vi skal ud have det nice. Hvad hedder det? Men det jeg rigtig godt kunne tænke mig at snakke om i dag, det er, at jeg lige skrevet sådan nogle noter ned, så jeg ligesom sørger for at komme lidt igennem det hele. Fordi jeg har faktisk mere eller mindre nogle få ting, nogle mange ting på hjertet, ikke? Så jeg tænkte, det her det bliver sådan lidt mere sit down video. Relaxed, have a good talk. Jeg flytter hjemmefra, og vaskemaskinen er færdig. Så det er sjovt, den kører lige sådan jingle engang. Men nej, det vi skal snakke om i dag, det er en snak omkring træning. Det er en snak omkring usikkerhed, og så ens syn på sig selv, ens mental helbred osv. Ikke sådan, du ved, sådan overall mental helbred, du ved, men meget i forhold til det her med usikkerhed og ens syn på en selv. Fordi det kan have enormt meget at sige i hverdagen, desværre. Men også, det kan også være en god ting, så men det skal vi snakke lidt om i dag, føler jeg. Og så igen, jeg har skrevet noter ned, jeg har ikke så meget... Jeg har ikke meget lyst til at lave den video, altså jeg har ikke sådan rigtig sådan planlagt en eller anden mega struktureret form for forklaring eller snak. Det er bare lidt mere, du ved, end snak med jer. Og det skal også lige huske at sige, så jeg vil gerne lige disclaim en gang, at alt hvad jeg siger i den video her, det er egen erfaring, det er egne meninger. Det er ikke sådan, som det er sort og hvidt, fordi der er mange forskellige holdninger og tilgang til det. Blandt andet så har jeg det sådan lidt, at kontroversielt, jeg ved ikke om det er kontroversiel holdning, men at hvis man for eksempel er helt lean, som jeg selv har været engang, så har jeg i hvert fald haft dengang en udstråling af, at jeg stadig sådan var lidt usikker, fordi at, du ved, man, jeg føler i hvert fald, at man hviler mere i sig selv, desto, du ved, mere tilpas man er i kroppen, og du ved, hvis du har en helt skraldet ned i krop, jamen altså, du kan godt have lidt fedt på siden, så hvis du ikke har det sådan, at fordi du så bare giver gas med at træne, eller er det fordi, du tænker, at du er nødt til at være perfekt. Så der er sådan lidt flere ting af det, men det kommer vi ind på senere. Jeg skal have trøje på. Jeg sidder bare i kasse, må man ikke det? Ved du hvad? Jeg skal ikke snakke om usikkerhed, og så ikke kunne sidde i bare i kasse. Vi skal have en Pepsi Max, det skal være. Skub det. Nej, men jeg tænker lige, at vi skruer tiden tilbage en gang, og så hopper tilbage til den gang, jeg var sådan cirka 16-17 år. Tilbage i 2018, så er det, at jeg tror lige, jeg har slået min første kæreste eller sådan noget der. Og så, jeg kan huske, at jeg starter på sådan et mere eller mindre personligt, mit eget form for vægttabsforløb eller sådan noget der. Fordi at jeg tænker, at nu skal der ændres noget. Jeg har et billede af det her, det kan lige komme op på skærmen en gang. Men det er mig, der står på badeværelset. Det ser ikke så glad ud. Jeg føler selv, jeg var meget tyk dengang. Det er jeg slet ikke, fordi hvad jeg var. Jeg tror, jeg vejede 66 kilo eller sådan noget der. Og jeg er sådan 1,74, så det er ikke fordi, det er sådan slemt. Men du ved, jeg var ikke tilfreds med, hvordan jeg så ud. Og 66 kilo, det lyder fint. Det er det også. Men fordi jeg ikke havde en eneste muskel på kroppen, så var det bare basically velbefindt det meste af det. Jeg synes i hvert fald selv der, at det var jeg ikke glad for, hvad jeg så i spejlet. Også fordi jeg vidste, at den mad, jeg indtog, også var grund til, at jeg så sådan ud. Jeg fucking levede af en pose chips engang imellem og nudler og du ved, alle de der hurtige snacks, man ligesom æder. Fordi at man overgår ikke lige at vente på mor eller far laver aftensmad og sådan der. Så jeg kørte ikke på noget specielt god kost dengang. Det gør jeg så nu, og det er jeg glad for. Og det er uanset om hvordan jeg kigger ned og om det er frisk eller ej, så du ved. Så føler jeg i hvert fald bare selv, du ved, at jeg gør min del for at behandle min krop ordentligt. Og det gør så meget. Og så et andet billede her, hvor jeg står der hjemme i Fævø, hvis jeg poster det her. Det var fra 2018 af også. Cirka start 2018 foråret. Og det, jeg husker, det var en af de billeder af to, hvor der var jeg også sådan lidt. Jeg er fandme glad for, hvad jeg ser i spejlet her. Og det nogle gange kan man være glad for det. Det kommer an på, hvad man selv ser på det. Nogle gange kan andre være glade for det, de selv ser. Men major key er, hvis du ikke selv... Man skal altid huske, hvis du ikke selv elsker dig selv, eller er glad for det, du ser, hvordan skal du så kunne forvente, andre er glade for det, agtigt? Og nu skal jeg ikke heller ikke lyde, som om jeg har mega meget livserfaring. Men jeg er 20 år gammel, og jeg føler lidt, det her sådan en video, hvor jeg sådan... Hvis jeg kunne fortælle mig selv noget omkring træning, omkring usikkerhed og det ene og det andet til mig selv for 3-4 år siden, så føler jeg, det er information, der har været rart at have. Også derfor jeg ligesom giver den til jer, for jeg ved også, der er mange unge, der ser med, som træner og gerne vil i gang med at træne og ligesom mangler måske den sidste motivation, fordi det er ikke fordi træning er løsningen på alt. Men hvis man går og kan spejle sig det, jeg sidder og siger i den video her, kan det måske godt være, at det i hvert fald giver et skub til at få en lidt bedre tilgang til det hele. Fordi det her, træning har ikke kun gjort, at jeg ligesom er glad for mig selv, men det også bare gjort, at jeg har en bedre tilgang til tingene. Og jeg har faktisk fået en sundere tilgang til træning nu, end jeg havde tidligere. Så det skal vi også snakke om. Men ja, jeg var nede på 66 kilo dengang. Jeg var ikke sådan glad for, hvordan jeg så ud. Jeg var ikke glad for, hvordan jeg spiste. Det var bare blæret det hele, synes jeg. Ikke fordi jeg havde det sådan, du ved, dårligt med mig selv, men du ved, jeg var ikke tilfreds med det, jeg så. Men ved hvad? Der er kun en, der gør noget ved det, og det er mig selv. Når jeg så bliver sådan cirka 18 år gammel, jeg får mulighed for bil. Jeg får bil, og jeg har mulighed for at køre til Aalborg, fordi det træningscenter, vi havde nede i min lokale by, der hed Vestbjerg, det var sådan 2-3 km væk. Jeg havde ikke rigtig nogen cykel, der fungerede sådan noget der, så motivation var ikke rigtig til det. Nu kunne jeg få det til at passe med, at jeg kunne køre i skole, jeg kunne få lov til at så køre til fitness og så videre og træne i fitnesscenter, for det kunne jeg ikke før, fordi så kunne jeg ikke gøre det med kammerater i hvert fald. Der var lidt mere motivation til det, fordi nu hang puslespillet sammen. I skal tænke på, at jeg skulle passe en skole, jeg skulle streame, jeg skulle lave YouTube, jeg skulle træne også, du ved. Der var mange ting, der skulle passes, så du ved, at træning var ikke altid første prioritet, men det endte med at blive en prioritet nu her, fordi nu kunne det passe ind, og det ikke var noget, der tog så meget ekstra tid igen. Jeg begynder
begynder også lige så stille at træne med på kammerater. Jeg tror, I kender Gorm. Ham har jeg også lavet noget video med og sådan værk og sådan noget der. Men han var i hvert fald en af dem, der fik mig i gang med at træne, fordi han sagde sådan, at vi skal lige op og træne en gang. Så han fik mig i gang med at træne og vise mig nogle øvelser og sådan lærte mig lidt nogle basics. Og så var det, at jeg fik personlig træner på omkring oktober 2019, hvor der var jeg under sådan et 2-3 måneders forløb, hvor der var jeg egentlig lærte lidt mere omkring, okay, hvad for noget mad skal jeg spise? Det var sådan noget med, at jeg skulle spise, du ved, 200-300 gram grøntsager til frokost og aftensmad. Ikke mere end 100-150 gram kød, og så en lille smule, du ved, ris og pasta og sådan der. Og du ved, jeg fik sådan en rimelig realistisk tilgang til, og plus jeg kunne se sådan, okay, hvor meget mad skal jeg faktisk have, og meget har jeg behov for. Fordi jeg har ikke behov for at spise 200-300 gram pasta for at blive mæt. Jeg kunne bare sådan nøjes med 50-80 gram per måltid, selvfølgelig ukogt, og så køre noget grøntsager til, og lidt lækkert lean kød. Og det var jeg faktisk meget glad for i perioden der, fordi du ved, det kunne jeg se, det hjalp samtidig med, du ved, jeg fik bygget muskelmasse. Så det faktisk med, at min vægt var den samme efter de der 2-3 måneder der. Men jeg så meget bedre ud. Jeg tror faktisk, jeg har et billede af det, har jeg ikke det? Jeg så faktisk meget bedre ud i forhold til hvordan jeg startede. Jeg ved ikke, om I har et helt starterbillede engang, men du ved. Kom som at det er også noget, kommer ind på belysningen. Men det var november 2019 her, det var før jeg startede på det der forløb der. Og februar, 7. februar her, har jeg nogle følerbilleder, selvfølgelig om det. Men du ved, der ser det også altså godt ud, synes jeg. Og det bliver faktisk kun bedre derfra, også selvom der er lockdown og sådan noget der. Det var lige en lockdown og alt det, der skete jo. Altså bare her, det her det var inden min 19-års fødselsdag. Der står jeg også, der føler jeg selv, jeg står rigtig skarp i spejlet. Endnu bedre her, sixpack og det hele. Står lige og føler den i spejlet, du ved. Men altså, ved du hvad? Jax, som altid har været ham puttet i klassen. Jeg var fucking overvægtig engang. Ham der altid været den puttet overvægtig, du ved. Og haft en masse valpefedt. Lige pludselig, så står han med, hvad der svarer til en rimelig fornuftig sixpack i spejlet. Det var en helt anden verden, jo. Jeg var glad, det var det. Det var noget at opnå, og det var et resultat, som jeg var fucking stolt af og glad for. Men det betød så også bare, du ved, jeg var ikke særlig meget i byen. Jeg var ikke særlig meget ude i gangen, tit ude at drikke øl. Du ved, det var ikke fordi jeg havde sådan en speciel vild sommer, fordi det var så efter sommeren jo. Jeg trænede bare igennem, trænede 7 gange om dagen. Gør slet ikke mere. Altså, jo, det var fedt nok at opnå, men du ved, der var så ikke så meget livskvalitet over det, fordi at jeg synes ikke det var det fedeste i verden at så træne 7 dage om ugen, samtidig med at jeg ikke måtte gå ud og give en gas med at æde noget fed mad og tage i byen med kammeraterne og sådan noget der, du ved. Så det var sådan en periode, hvor der sådan var skruet lidt ned for det hele. Men det vidste jeg også, du ved. Det var det, der skulle være betingelsen for, at jeg også skulle se sådan derud. Så, men du ved, jeg havde den krop, som jeg altid havde drømt om. Jeg altid tænkte, okay, det er urealistisk, jeg får den krop, der jeg har altid været fucking halvfed og haft noget dårlig genetik. Så det var ikke muligt for mig at så få sådan en krop der. Men det var det. Så du ved, det skete, og det var der fucking glad for, men jeg var også sådan lidt, okay, nu har jeg opnået det her. Hvad så nu? Fordi altså, jeg blev ikke et bedre menneske af det. Jeg blev ikke sådan, jo, jeg blev lige glad i perioden, du ved, men altså, det var også bekostning af, at jeg skulle sige nej til. Og, altså, jeg kan huske, der var en juleaften, hvor jeg var sådan lidt, jeg skal lidt have mindre sovs, flere kartofler og endnu flere gulerødder, og så ikke så meget kød til, du ved. Sådan noget, hvor man ikke bare kan give den gas til julemiddag. Sådan, det nyder jeg at gøre nu, du ved. Så jeg havde sådan en meget stram tilgang til maden, hvilket også kan gå hen og blive farligt, hvis man ikke sådan, du ved, lige kan slappe af en gang imellem. Fordi hvis du kun kører kostplan hver eneste fucking dag, så hot take, det er jo, altså, så er det jo ikke dig, der kontrollerer maden, så er det jo maden, der kontrollerer dig, og så er det jo low-key en spiseforstyrrelse. Hvis man så stadig godt kan sige til sig selv, jeg får ikke dårlig samvittighed over at spise en omgang McDonald's eller en omgang fed mad, så har man jo heller ikke en spiseforstyrrelse, du ved. Men man skal ikke få dårlig samvittighed over, hvad man spiser. Det skal man jo selv kontrollere. Det er ikke maden, der skal kontrollere en. Og igen, det er hot take. Ikke tage det så tungt. Det er bare lidt sådan, du ved, sådan som jeg ser det. Man skal altid selv sørge for at kontrollere maden, ellers bliver det noget farligt noget. Og man skal have lidt dårlig samvittighed over, hvad man spiser. Selvfølgelig, du har været oppe at træne en dag, du æder noget fed junkfood i stedet for. Man får lidt dårlig samvittighed over det. Det kan man godt, men man kommer op at træne dagen efter, og man sørger for at holde kosten, du ved, så er man også ligesom back on track igen. Så det er ikke så, det er jo ikke så væsentligt igen. Men nej, det jeg så har fundet ud af det seneste stykke tid her, det er, at jeg har desværre slækket lidt med træning siden mit sabbaton og siden, var det tredje lockdown? Var det ikke der? Har vi ikke haft den tredje lockdown? Det har vi jo, det er december og sådan noget der. Du ved, så var jeg sådan lidt, okay, jeg har også lige fået lejlighed, fordi også alt det med lejlighed, det er også sådan fyldt rigtig meget. Så jeg har jo nedprioriteret træning, fordi at jeg har i forvejen slæbt materiale op i lejligheden og haft det fucking hårdt og det ene og det andet. Så jeg har lavet noget fysisk, men jeg går op i fitness og træne. Og jeg spiser også meget klam mad, dengang jeg lavede håndværker. Det er sådan, håndværkermad, det er rimelig ulækkert nogle gange. Men du ved, så havde jeg den periode efter lejligheden, hvor der var, jeg begyndte at slække lidt mere på det. Og egentlig fik den tilgang til det, at det var sgu ikke fordi, jeg blev sådan... Jeg fik ikke dårligt så vidt over, at jeg ikke kom op og træne. Og det er altid noget, fordi man skal ikke sådan føle, at det er noget, man skal. Det skal også være noget, man har lyst til. Så jeg fik heldigvis ikke dårligt så vidt med det, fordi jeg har bare generelt haft en meget afslappet tilgang til det. Også fordi jeg fundet ud af nu, at det er så ikke noget, man bliver bedre menneske af. Du bliver ikke bedre menneske af, eller gladere for den sags skyld, og så være helt skraldet ned. Det gør man ikke. Det er lækkert, og det er et fedt resultat at opnå. Men kan vi blive enige om, det er federe på bulken. Kæft, det er en grind, ikke? Jeg kommer ikke rigtig så meget back on track efter at flytte en lejlighed, fordi der er stadig, jeg skal ud og have møbler. Jeg skal passe daværende kæreste, skal jeg også lige se familien en gang, men jeg skal passe syge, jeg skal passe YouTube. Der er rigtig mange ting, der fylder. Så jeg får bare ikke lige, du ved, prioriteret træning så højt. Og det gør, du ved, at jeg har været tilbage i træning, jeg er ikke i så god form igen og sådan noget der. Men jeg kommer så i gang med træning igen efter mit sabbaton. Jeg team op med min coach
coach René, som jeg også har lavet en video om, hvor der er, jeg snakker lidt omkring, hvordan vi startede med det. Det var så dengang, hvor jeg var på bulkplan. Det kan være, jeg skulle lave en ny en, hvor jeg er på cutplan, som ligesom kan følge med i selve den del af forløbet. Jeg vil så sige allerede nu, jeg er ikke sådan lige sko til at holde det igen, men du ved. Jeg har også et liv og nogle ting, jeg gerne vil, og en sommer, jeg gerne vil nyde. Og det gør jeg ikke, hvis jeg lever af grøntsager og ikke lige kan få en bajer ned, fordi det har jeg lyst til i varmen. Men du ved, jeg har så bulket indtil nu, og det har jeg været fint tilfreds med, fordi hæft, jeg skulle meget mad ned, og hold kæft, jeg har spist godt, og hold kæft, jeg har hygget mig. Jeg var ude og været i byen og drikke, du ved. Jeg har ikke dårlig samvittighed over at tage i byen, fordi hvis jeg spiser en pizza på vej hjem, jamen altså, får du også lige en proteinshake ved siden af, så har du kraftedet med din carbs, din fedt og din proteiner, du ved. Altså, så får man kraftedet med, du får din kalorie ned i hvert fald, og det er det, der er vigtigt. Og nu er det ligesom pludselig en anden ting, for nu er jeg på cut, så det vil sige, at nu skal jeg spise langt mindre mad. Jeg skal spise hovedsageligt flere grøntsager, hvilket også er en god ting, fordi jeg hæfter meget kylling og pasta før. Ingen grøntsager. Så der er flere grøntsager nu, det er også lækkert. Og du ved, jeg føler, det er fint nok at holde planen. Det er ikke fordi, jeg er sulten hele tiden. Men når man lige er en tur i byen en gang for meget om ugen, så kan du godt lidt reset det hele, desværre. Men jeg har også bare fundet ud af, at jeg vil ikke sige nej til at spise over ved kammeraterne eller tage en tur i byen. Fordi at jeg godt vil stå, som jeg stod dengang her, da jeg var 19. Fordi jeg var ikke glad af menneske dengang, nødvendigvis. Og jeg har også lidt indset det, at sådan som jeg, den styrke og det ene og det andet, den mængde muskel, jeg har lige nu, og den mængde kilo, jeg kan løfte op og ned og frem og tilbage og så videre, og den distance, jeg kan løbe. Ja, distance måske, cardio, det er måske lidt noget andet. Men du ved, at jeg kan jo det samme nu, om jeg har en fedtprocent på 7, eller om jeg har en på 17-18, som jeg tror, jeg har lige nu. Jamen, der er ikke rigtig nogen forskel på, om jeg er et bedre menneske, det er jeg ikke. Jeg hviler ikke mere mig selv. Jeg hviler måske lidt mere ud, hvis jeg ser godt ud, men altså, har jeg det sjovere lige nu? Ja, det tror jeg, jeg har. Og det er lidt det der med, jeg er stadig den samme person. Jeg kan stadig løfte de samme ting. Jeg kan stadig behandle folk lige så godt. Og du ved, jeg har det bare sådan, at jeg har været der en gang, og jeg vil også gerne være der igen. Men den identifikation og mængde arbejde, man skal smide i det, og det med, man skal sige nej til byen, også det, jeg sagde tidligere med, det kan godt være, at jeg så fucking har gået dengang, men hvis man ved lidt om træningen, så havde jeg så var heller ikke ude at drikke bajer i weekenden. Jeg var ikke ude at have det fucking sjovt med kammerater. Jeg var ikke ude at drikke blank nede på stranden sammen med mine venner og sådan noget der. Jo, måske lige en enkelt, men det var ikke fordi man var ude at hamre den og ude at have det virkelig festival sjovt. Og der var heller ikke nogen festivaler der, du ved, så det var også meget oplagt til, at man kunne have den krop der. Men nu har jeg mange planer i forhold til, at jeg gerne vil til festivaler, og jeg gerne vil til koncerter, og jeg vil gerne ud i friluften og spille på DJ-pult, og jeg vil rigtig gerne mange ting. Bare lidt sjovere, men når man har lige en blank i hånden. Helt sikkert. Man kan også godt køre en Pepsi Max. Også all in på, især hvis man skal køre, så skal man selvfølgelig køre en Pepsi Max'er. Men ja, jeg vil da helt klart sige, at træning har hjulpet mig fucking meget med at hvile mere af mig selv, med at tænke mere over, hvad jeg spiser, sørge for at spise noget ordentligt mad. Jeg har jo kunnet mærke så meget, at bedre kost og varieret kost har givet så fucking meget på det. Jeg er gladere herop, jeg har mere energi i hverdagen, jeg har mere lyst til ting, jeg har lyst til at streame mere, jeg har lyst til at lave flere videoer, jeg har lyst til at være sammen med venner. Du ved, jeg har bare lyst til mere, når man propper ordentlig mad i munden, hvilket er fucking en rar følelse, fordi jeg er sådan et meget... Jeg er ikke et aktivt menneske i forhold til at røre mig mega meget, men du ved, jeg er et aktivt menneske i forhold til, at jeg vil rigtig mange ting, jeg vil gerne være sammen med folk, og det ene og det andet, og det er sådan... Det er meget, meget mærkeligt, fordi det ved jeg ikke helt som barn, der var lidt mere introvert, men jeg blev rigtig ekstrovert, synes jeg selv. Så jeg vil rigtig gerne lave mange ting, og så har jeg bare fundet ud af, at du ved, at det sætter jeg højere end at træne, lige nu i hvert fald. Jeg vil da sige til jer unge, der ser med, nu ved jeg ikke om videoen den bliver fucking forvirrende, eller om I bare nyder at høre mig snakke omkring det her. Men helt klart, hvis I døjer med, at I selv synes, I kigger selv spejlet, der er noget valpefedt, der er noget ind og andet, I føler ikke, I spiser en ordentlig mad og sådan der, du ved, I føler også bare træt og sådan der, så kan træning, det kan rigtig godt hjælpe, og en personlig træner vil jeg mere ses som en slags skolegang i forhold til sund kost og madvaner og det ind og andet, fordi at jeg har fået en ny træner nu her, det har også givet mig en helt anden synspunkt på, hvor mange kalorier jeg skal have, hvad ligger mit ligevægtskalorieindtag på, hvad skal jeg bede mig med, så det har gjort rigtig meget i forhold til, man skal se det som et læringsforløb, du ved, og jeg vil sige, nu kørte jeg selv til at starte med kun 2-3 måneder. Det var mere end fint, fordi så lærte jeg de basics, fordi du har, når du træner, du lærer 80%, det lærer du på en måned. De resterende 20-10%, dem lærer du hen over 1-10 år, du ved, fordi så er det der, du ligesom begynder at dygtiggøre dig i forhold til, hvad du laver. Men der, man kan suge rigtig meget viden til sig de første par måneder. Så det kan ikke klart være en idé. Og nu er det ikke for at lave reklame for min coach og så videre, du ved. Det kan det også godt være, men du ved, det er bare godt at have noget viden om det, og det er noget viden, man selv kan finde på nettet. Et ligevægtskalorieindtag, bulkkalorieindtag, kostkalorieindtag, det kan man sagtens google sig frem til, men det kan bare være meget nemmere at have en lærer til det. Alt det, du lærer i folkeskolen og universitetet, det kan du også lære på nettet, men det er lidt mere koncentreret, det er lidt mere, det her viden skal du bede om, det her viden skal du ikke bede om, sorteret på uni og skolen generelt. Det er i hvert fald min egen konklusion i forhold til træning, det er, at jeg elsker at være i gang med at træne, fordi så ved jeg også, at hvis jeg spiser en burger, jeg spiser en pizza, jeg spiser noget snoller, jamen det kan jeg godt tillade mig, fordi jeg holder stadig min krop i gang, jeg holder stadig min krop aktiv, og især med det erhverv, jeg har, så jeg er jo ikke særlig aktiv, jeg sidder i computeren hele dagen og sidder og spiller og sidder og streamer og så videre. Det er jo ikke særlig aktivt. Så du ved, jeg skal også passe på min krop. Jeg skal gerne kunne holde i mange år. Så derfor vil jeg også gerne sørge for, du ved, at passe på den i en ung alder, og så sørge for at behandle den ordentligt ved at træne, du ved. Hvis jeg også er ude og drikke vodka en gang imellem, så skal du også lige sørge for at komme op og træne dagen før eller dagen efter.
for ligesom at vedligeholde den livsstil. Jeg bliver spændt på at se, nu har der også meget med genetik at gøre, men altså om jeg bliver en hakket marker til sommer, altså det er ikke fordi jeg ser stadig sådan lidt stor ud i det, men det synes jeg også, det er fedt, du ved, det har sin charme. Heller at have lidt farmave, det har jeg også erfaret mig med, at det kan pigerne altså godt lide, du ved. Og jeg føler i hvert fald selv, og det er ikke fordi, at jeg selv er lidt halvkvaps lige nu, du ved, og sådan bare skal tale min egen sag op, men jeg føler, at en person, som kan udstråle selvsikkerhed i en krop, som du ikke sådan burde være selvsikker i, det er fucking charmerende. Også for den sags skyld, du ved, at der er en pige, der er sådan lidt for lejen og sådan noget, der er ikke sådan, det er lidt mærkeligt, fordi hvis man lige har været sammen med en pige, det er måske nogen, der kan relatere til, man har lige været sammen med en pige, du ved, man har hygget sig, men man må ikke tænde lyset, fordi de er nøgne, og de ikke vil have, man ser, hvordan de sådan, det giver ikke mening, vi har lige været sådan, det mest intim, vi overhovedet kan være, men det er jo fordi, man måske kan være lidt usikker på, hvordan man ser ud, og du ved, er man helt skrællet ind til benet, jamen, du ved, så burde man jo gerne være rimelig selvsikker, fordi så er der ikke noget at sætte finger på, men hvis man, altså, jeg har ikke behov for at se sådan ud mere, og jeg ved godt, at det ikke gør mig gladere på den sags skyld, så jeg føler mere, at sådan, det er også lidt et tegn på usikkerhed, hvis man er sådan helt skrællet ned. Jeg er blevet mere komfortabel i den krop, jeg har nu, fordi jeg ved, at jeg har den styrke, jeg har. Om jeg er helt skrællet ned, eller om jeg har den kropsfedt, jeg har lige nu, jamen, så er jeg jo stadig lige så hyggelig at være sammen med. Jeg kan da ikke flere bajere og være ligeglad og have det fedt. Hvilket jeg synes er en langt federe livskvalitet, end at gå så meget op i træning. Fordi også alt det der med at tage stiv videre, det ene og det andet, sådan, man fucker sin krop op af det. Og det er sådan lidt, fair nok, du gerne vil se godt ud, og fair nok, det er det eneste, du går op i. Og så er det helt fair. Træning er ikke det eneste, jeg går op i. Jeg vil bare gerne se godt ud. Jeg vil bare gerne udstråle, at jeg er selvsikker, jeg er glad, og jeg nyder livet, og jeg nyder tilgangen. Jeg kan gå op og træne 4-5 gange om ugen og strikke nogle blank. Det er fucking lækkert. Og have det nice og være sammen med nice mennesker. Det nyder jeg fucking meget. Og det er også min prioritering. Det er fair nok, hvis man går endnu mere op i træning, og man synes, det er det fedeste i verden, så skal man også bare give den fucking gas. Jeg synes også, computerspil er det fedeste i verden. Så jeg prioriterer det over træning. Det er jo helt fint, lige så vel som nogen af jer prioriterer træning over at sidde og spille computer. Så det er ikke fordi, jeg skal sige, at der er noget, der er rigtigt og forkert. Men jeg tror mere, at det så går ud til dem, du ved, at der ikke er. Det er ikke fordi, man sådan, som sådan er en træningsfreak, men man vil egentlig gerne i gang. Type, fordi det var lidt sådan, jeg var sådan, jeg har det også nu, du ved, jeg vil gerne holde mig i gang, jeg vil gerne sørge for at have noget selvdisciplin i forhold til at spise noget ordentligt mad, og sørge for at komme op og træne og sådan der, fordi det føler, at det giver noget selvdisciplin, det giver noget ryggrad, sådan for bare at sidde og junk food, blive større, og så blive fucking træt af sig selv, fordi du ved, man kigger selv i spejlet, man bliver bare større og større, tungere og tungere. Det bliver en lang video der, jeg føler. Der vi kommer i gang med igennem en hel masse. Gerne fyr en omgang kommentar nedenunder. Hvordan går det med din træning? Vil du selv i gang del jeres tanker omkring usikkerhed og træning og sådan der, og syn på jer selv, fordi jeg vil mere gerne høre det, og du ved, det er kun med til at gøre hinanden klogere. Jeg føler ikke, at det her det er noget, drenge måske snakker med så meget med hinanden om, men du ved, jeg tror, det fylder rigtig meget hos ja, os drenge, at man er sgu lidt usikker, man er sgu lidt nervøs for, ser man nu godt ud af det ene og det andet, men altså, man kommer så langt med, og så bare være et fucking nice menneske, og så bare være god over for folk. Hvordan man ser ud, det kan sgu være lige meget, hvis du er et kæmpe røvhul, ikke? Og du ved, hvis man kan udstråle, nu kan jeg lige stå op en gang, og bare lige for at markere mig en gang, hvis man kan udstråle, man er en drengerøv, man kan kraftedeme med at drikke en rosé blank, nu er du så mand, i går. Jeg drak ikke lige det hele af den, du ved. Men man kan stå op. Jeg er blevet fucking komfortabel med kamera. Sådan, det tidlige billede der fra 2018 af, der var jeg ikke glad. Jeg kan være pissehammer ligeglad med, om jeg står med bare kast foran kameraet. Hvilket jeg ikke kunne dengang, jeg var 16-17 år. Og det er jeg så glad for. Det er jo fældet bare en krop. Og så kan man lidt lave om på den, som man vil. Man kan træne sig til mange ting. Hvis man selv tror, at det kan ikke træne mig til det der, så tror man igen. Det er et par større patter. Det er nok mange piger, der ikke kan træne sig til. Men altså, stort set alt kan du træne dig til. Og hvis du tror, det ikke er muligt for dig, glem det. Fordi jeg fucking var et prime eksempel på. Jeg levede kopnudler. Jeg levede chips. Jeg troede, at jeg bare skulle have valpefedt og se træls ud hele livet, du ved. Altså, jeg kunne ikke blive strammet op. Det er fucking lækkert at kunne kigge tilbage på sådan et billede som det her. Altså, kæmpe føler, ikke? Men at kigge tilbage på sådan et billede som det her, hvor jeg har fucking veins over hele armen. Jeg har sixpack og det ene eller andet. Det er fucking fedt at kigge tilbage på. Og sådan stum dengang, du ved. Der kommer lidt mere svul på. Jeg er oppe på 74 kilo nu, tror jeg. Og så også lidt mere fedt på kroppen, ikke? Men altså, der er kommet run på. Det er fedt. Og jeg har nyt bulken, og det er fucking grineren og sjovt og en eller andet. God snak om træning. God snak om usikkerhed. God snak om mental helbred. Ved du hvad? Det kan man sgu lave om på. Og ved du hvad? Jeg er også 20 år gammel. Jeg var 16 år, jeg var usikker. Er du en ung alder? Det var en masse stress med det. Jeg har selv været der engang. Man kommer over det. Gør jeg selv en tjeneste. Få meld jer ind i et fitnesscenter, og så giv den gas. Altså, fordi så er man i gang. Hvis man også lige kører noget lækker mad med siden af noget grovpasta og noget lean kød og nogle lækre grøntsager og sådan noget der. Jeg vil gerne lave mere træningsindhold, så hvis I kunne tænke jer at skrive ned under, hvad I godt kunne tænke jer at se. Skal det være madlavning? Skal det være øvelser? Jeg synes ikke, øvelser det er spændende igen, fordi det, jo, der skal nok være nogen, der skal have noget inspiration også. Fyr en kommentar ned under, hvad I godt kunne tænke jer at se af diverse former for træningsindhold. Fordi jeg har lavet en blog, og så lavede jeg ikke mere end det, hvilket jeg er lidt træt af. Men jeg føler også, det er meget gentagende, det jeg lavede. Men der er måske meget viden i det for jer. Jeg skal også tage rundt videoen af, den blev rigtig lang. Jeg håber, I nyder at se med. Jeg håber, I nyder den her lille snakkevideo, hvor du var lidt mere nede på jorden. Og lidt mindre drengerøv, som den ellers plejer at være. Jeg har lavet nogle fede vlogs. Prøv lige at tjekke. Den her vlog her med Emil Lange, den har ikke fået så mange visninger nu, hvor jeg sidder og optager den video her. Men jeg synes lige, at man skal tjekke den. Hop ind og se den. Og så subscribe kanalen også selvfølgelig. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Det har været kanon lige at snakke med jer en gang. Håber, I nød videoen. Og så ses vi i den næste. Peace.